Der er ikke så meget at se, men her kommer vandet over det hele. Det er hele vejen ved siden af væggen. Det kan man se. Ligesom hele lejligheden er på en flod. Man kan høre simpelthen, man går i vand. Her er der cirka 2 cm vand på gulvet. Begyndte at styrte det op her. Jeg har sat en sæk til en badeværelse. Men det føles som om hele lejligheden på en tømmerflod, fordi jeg skal lige bevise det. Nu er over det hele rundt om, der og der og der, og der kommer også der, og der kommer under. Og nu er der en rigtig mærkelig måde, når man hører den her. Det er, når man bevæger sig i køkkenet, og jeg har lagt mærke til, når jeg kom lidt og trædte lidt for hårdt, så begyndte jeg at høre den lyd. Som om hele lejligheden er på en tømmerflod. Prøv at høre. Det er det, man hører her. Så at se, vandet styrter op. Man kan se vandet, der kommer. Det der her. Så begynder det også her. Over det hele. Sidste gang vi havde vand, der hævede min dør 1,5 centimeter. Gulvet har hævet sig. Det har jeg så sagt til viceverden, når jeg kigger på. Men der var aldrig vand under gulvet dengang. Men nu er det så gået over. Nu er der ikke bare vand under gulvet og have parketgulvet. Men nu er der vand. Så må man have ind i en bassin med vand. Her er værelset. Her bor jeg, og vandet styrte. Og igen, prøv at høre den mystiske lyd. Det er den lyder, som om hele lejligheden er på en flod, fordi man kan se fra væggen, at det kommer vand. Hele vejen der også. Der er også vand her. Hele vejen. Også hvis man går lige under radiatoren, det kan man også se derovre, at vandet er der. Der er vand over det hele. Ja, det kan man kan se den derovre. Der er vand under radiatoren også. Og så spreder den sig under gulvet. Også her. Og hør. Det er fjernet alle elektrisk ledning op og væk fra gulv, så. Men over det hele er simpelthen vand. Det er midten af stuen. Der er indtil videre ikke noget, men det kommer. Der dukker op her nu. Hold op, den har ikke været lige før. Den er lige kommet. Hold da færdig. Nu er der under det hele. Det er ikke til at holde ud, den der. Men sådan er det. Man har ikke engang forberedt sig til nogle sække. Det har været 20-30 sække ud der til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 beboere. 30 sække, en kæmpe port, som er åben. Og der skal først beskydes med sække, så hvis det kommer vand ind i gården, så er det farligt. Og det er det, der er problemet nu, at det har efterladt os uden sække. Sidste gang var det i januar måned, februar undskyld. Der har jeg op til det hele. Nu er der sådan her inde i stuen, og her i gangen, sådan, og badeværelsen, simpelthen. Og nu snart er der lige så meget vand inde i stuen som herude.
Det er den eneste, der holder indtil videre, de der håndklæder, fordi her er der 2,5 cm, og her er der cirka 1. Men nu stiger den også her. Og hele ved væggen, det kan man tydeligt se. Og nu har jeg tænkt at sige, at jeg gider ikke at fjerne, men jeg ser også der er vand. Fordi der er vand her, der kan man se de der mørke pletter, de er når guldtæppet bliver våd. Og dukker også her, prøv at se, vand under guldtæppet. Og den kommer her styrtende. Det er for cirka 10 minutter siden den der begyndte, men nu er der, altså de spørgsmål, hvornår der står her 2-3 cm vand, hvis det ikke kommer højere op. Det er jo spørgsmål. Og jeg opgiver det hele. Jeg gider ikke at begynde at få ting, for det kan jeg ikke overkomme. Det er alt for stort. Jeg har i forvejen så meget at se til. Jeg tør ikke den der. Ikke. Naturen kan du ikke give dig ud med at kæmpe mod. Det er umuligt. Og først begyndte jeg at skåle det der med den skål ud vandet, men så begyndte det at styrte ned. Og nu er det så helt heroppe nu. Lige før var der kun hertil cirka. Dertil nu er der sådan. Men sådan er det. Har vi haft lidt flere sække, måske vi kunne have beskyttet mere døren. Men når den kommer op ved væggene, lidt under væggene, fordi vi kan høre, at der kom luft ud af under gulvet. Man kunne høre det tydeligt. Blub, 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 blub. Langs væggen der, ved radiatoren. Der kom simpelthen luft op her. Blub, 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 så kan jeg har lagt mærke til, at der begyndte at boble under radiatoren. Men så begyndte det vende. Nu kommer den også her. Der er her. Hele vejen. Altså, skal fjerne den der elektriske løjse, fordi det skal ikke være. Så vi stopper her.